Jeg har lavet den sammen med en DJ, der her, DJ Dennis Lunding, op for Aalborg. Så nogle af gutterne, der de hørte den første gang, sagde, hvad er Hubi flyttet til Aalborg? Intet morgenbord uden en ny dag. Og her til morgen har jeg fornøjelsen af at byde velkommen til morgenbordet til Harske Hubi. Velkommen til. Chok, chok, chok. Tak skal du have, Bjørn. Dejligt at se dig. Jeg ved, du skulle til at nærmest komme ind med 4-tøjet. Du var Dølle Fjellemuse i går. Det var jeg nemlig 100%. Tusind nu til de mennesker, der gik total balalaika til total jorden. Musik, smag, smag, smag. Jeg har ikke nogen opgørelse på det, men min oplevelse er, at du nok er den DJ i Danmark med allerflest bookinger. Harske Hubi, grunden til, at du er kommet på besøg i dag, det er jo fordi, der er en helt ny single, vi har premiere på her i dag. Den skal vi tale om lidt. Men først, hvordan går det? Jamen, det går stærkt. Nu starter sommersæsonen jo. Jeg tror, Dølle Fjelle der var jo det første ligesom markedet koncert, der startede i går. 120.000 mennesker kommer der. Der var sækkermel med mange mennesker. Jeg tror, der var 1.000 inden i det telt, hvor Hubi har spillet det. Og det er jo det, der starter nu, så det bliver jo torsdag, fredag, lørdag og helt op til 4 koncerter på en dag. Hele sommeren igennem, og faktisk helt til september jo. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at når der er den slags fester, så er der masser af pillerpaller på bordet. Og meget snart, så bliver der mulighed for at drikke en vaskeægte Hubi-pillerpaller. Det er nemlig 100% du, for de der øbrygge ude på Turø Bryggeri, de tog kontakt med Harske Hubi og sagde, kan vi lave sådan en utidig Harske Hubi-øl? Så sagde jeg, ja, men det er den øl, det er en pillerpaller jo. Det kunne det nok blive til, så måtte jeg jo lige snakke med Albani, som jeg var gode venner med, da Hubi har for det meste drikker Onse, eller altid drikker Onse. Og så spurgte jeg dem, så sagde de, jo, altså det der med åbne forhold, det er jo noget, man gerne måtte. Så nu er vi gået i gang med det, og torsdag den 6. juni, der kommer der sækkermel med en Harske Hubi pillerpaller. Og det er noget med, at der bliver sådan noget event, hvor man kan smage den både på Spar på Vandelsvej og nede på The Drunken Sailor nede på øen. Det er rigtigt. Jeg var nede og snakke med Lennart nede på, på Spar på Vandelsvej og spurgte, hvad kommer du til at have Hubis pilsner, have pillerpaller der? Men dem havde jeg net, men nu har han simpelthen fået styr på det. Så nu kommer der en smagning ned i Spar på Vandelsvej. Og så senere om aftenen kommer ned på Drunken Sailor live på Twitch. Der kan man også komme ned og smage Harske Hubi pillerpaller. Du er jo rigtig meget rundt omkring og spille i hele landet. Men heldigvis får vi også glæde af dig her. Næste fredag er du på Kammerateriet. Og det, der er lidt anderledes ved Harske Hubi på Kammerateriet, det er jo din hjemmebane. Ja, det må man sige. Da Hubi det er genstartet, eller blev genfødt der for en 7-8 år siden, der er en af de allerførste, der ringede til mig. Det var Lasse Becker fra Kammerateriet i Svende. Og sagde, om Hubi har kunne tænke sig at blive fast DJ dernede. Hvilket jo egentlig talte. Hubi var lige startet, så det var noget modigt sav af ham jo. Og jeg vil også sige, at de første gang, jeg spillede dernede, der var der 2 lurer og en lommetyve. Og når vi var rigtig mange, så var vi 10. Nu er der fuld hus, når Hubi spiller dernede. Og det, der er anderledes i forhold til, når Hubi spiller, det er, at jeg afprøver alle mulige nye, gamle 80'er ting, for lige at se, hvordan de virker på dansgulv. Fordi hvis man kan danse til dem på Kammerateriet, så kan man også danse til dem i Kerteminde. Og det er altså næste fredag, der er mulighed for at opleve Harske Hubi igen på Frederiksøen. Det er på Kammerateriet. Og så er det lige om lidt, vi har premiere på den helt nye Harske Hubi-single. Hele Sydfyns Radio. Her til morgen har vi besøg i studiet af Harske Hubi. Hvad er det godt at have på besøg. Også fordi jeg ved, at du har så travlt, så jeg er glad for, at du lige tager dig tid til at kigge her forbi. Altid fyr. Det er jo en helt ny plade, der er blevet udgivet. Jeg ved, DJ'sen har fået den lidt før, men her på Radio Diablo, der får vi den altså i dag, premieren på den nye Harske Hubi single. I virkeligheden kan man vel godt kalde det sådan et eftervejr fra coronatiden? Det kan man nemlig jo. Det var jo ved det, at da der kom corona, der var der jo forbud mod at forsamles, så Hubi kunne komme ud og spille. Alt blev aflyst. Så gik jeg helt desperat i gang med at spille på noget, der hedder Twitch. På det tidspunkt var der en anden disjokke, DJ Skoke, der spillede der. Han hjalp mig med at komme på der. Og så satte jeg der hver eneste fredag gennem hele, coronaperioden og lavede totalt i orden musiksmag, smag, smag. Og hvis der var nogen, der ikke gav at høre ham der, Philip Faber på DR, så gik de over og tittede over på Twitch, hvor Hubi har spillet. Og der var jo rent fakta 10.000 IP-adresser, altså 10.000 computer, så vi ved, hvor mange fester der var inde bag ved dem jo. Jeg ved, hvordan forsamlingsform. Hvis du nu havde 5 hver, så er det 50.000. Jamen, det er det, som satte der før og fulgte med der. Og så fik vi jo også nogle pillerpaller og sådan noget. Vi skulle igennem det der corona på en eller anden måde. Og så var der en aften, hvor jeg satte Sabrina Salernos Boys Summertime Love på. Og så sagde jeg, hvad sagde du? Sagde du så? Sagde du Brie? Sagde du na? Sagde du Sabrina med Boys? Så gik der et par dage, og så ham der her Jonas Hemmingsen, som er sådan en YouTuber, tror jeg, har sat den op, og så skrev han med overskriften, no i stil med så galt kan det gå under corona, og den fik bare over 1 million lyttere, og så begyndte den at blive kendt. Så gik der nogle år senere, lige efter corona, så var der så en, der lagde den snas op fra YouTube, op på TikTok, og så fik den 1 million lyttere der.
Og så begyndte folk ligestand at lave en slags leje, hvor der var en, der sagde, hvad sagde du? Så en anden, der sagde, sagde du så? Og en anden, der sagde, sagde du bri? Sagde du na? Og så blev det ligestand sådan en leje, så lagde jeg den op. Og så er det der her, at man kan have en sound på TikTok. Og der blev nummer et og nummer to, det var Harske Høbby med, hvad sagde du? Sagde du så? Sagde du bri? Sagde du na? Og nu når jeg går ud og spille, altså nu var jeg Dølle, der i går, der sagde jeg, I må lige hjælpe mig med den her. Så sagde jeg, hvad sagde du? Så sagde hele salen, sagde du så? Sagde du bri? Sagde du na? Og det, der er med det, det er jo det, ikke folk de gerne vil høre. Det er så meget Sabrina sang. Det er en umærket sang, det. Men det er ikke sådan en rigtig floorfiller. Jeg kan høre, når jeg spiller den. De vil gerne høre, at Hubi har siger det sjove, men det andet, det er ligesom... Så tænker jeg, vi laver sgu vores egen version. Her i 2024 er der nogen, der vil sige, at sådan hele universet omkring den der sang Boys, Boys, Boys og Sabrina, som jo havde nogle store fordele af alt det der, at det er sådan lidt utidssvarende. Så du har i virkeligheden, kan man sige, vendt den om, ikke? Jeg har vendt den om jo, hvor Sabrina handler om, at damerne bare skal give sig 100% til, og så kan gutterne bare tage for sig retterne. Så har jeg vendt den om sådan, at det er damerne, der kan tage for sig retterne af alle gutterne. Så ja, det er så den helt moderne 2024-udgave af den jo. Og her er det så vores Diablo-premiere på den helt nye Harske Hubi-single. Hvad sagde du? Boys. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Jeg tror aldrig, det dansede så meget en fredag morgen i studiet. Harske Hubi på besøg. Det var den nye single. Tillykke med den. Var den fed? Tak skal du have. Ja, og så er den jo det, der var totalt ud til. Vi sendte nu til disjokkerne først for at høre, var det noget? Jeg har lavet den sammen med en DJ, der her. DJ Dennis Lunding op for Aalborg. Så nogle af gutterne, der de hørte den første gang, sagde de, hvad er Hubi flyttet til Aalborg? Det har jo den her Aalborg-stemning, den går godt i gagen. Og så sagde jeg med ugen efter, at vi har smidt nu, så lagt den nu til disjokkerne, så gik den simpelthen nummer 25 på Danstjarten. Det er første gang, at Harske Hubi har været på en hitliste. Og det er jo noget med, at nogle af de ting, der tit gør, at et sommerhit bliver endnu større, end det måske kunne have blevet, det er, når der er en dans til. Og det er der først i den her. Det er der 100% sikkert, ja. Altså alle... Der er jo stået en million, hvad hedder det, prinsesse Isabellas kongelige majestæt, Isabella prinsessen. Hun har stået på TikTok og danset til den her. Ej, hvor er det sejt. Og Sofie Linde der, for det har danset til den. Der er en million, der har danset til den, så alle ved, hvordan man danser den. Det tror jeg, det må være en hver musikers ambition fremover, at have en af de kongelige til at danse. Altid. Hubi har simpelthen en leverandør til det kongelige danske hof nu. Hold da op. Vi skal altså lige nå med, at der jo her til sommer igen bliver gang i den med sådan en helt Pulp Fiction-dag med filmen i biografen og så en kæmpe fest bagefter. Det er vi jo simpelthen lige gået i gang med. Vi har vores første møde her i tirsdag, som omkring det med Søren op fra Skala-biograferne og Lasse Becker ned fra Kammerateriet. Og vi er klar igen den 22. juni til Total i Ordens Sommerfest, hvor Harske Hubi her selvfølgelig kommer og spiller. Vi skal jo se Pulp Fiction. Og så håber vi jo, at der er rigtig mange listen sidste år, der råber med ind i salen. Det er skønt, fordi man skal sætte der med sin popcorn og bare sætte tit på filmen. Alle kender den jo af. Så de skal bare give den gas og råbe alle replikkerne. Jo værre, jo bedre. Og det er noget med, at der bliver mulighed for at sådan få det op og tage en selfie i Carsten kører deres bil. Vi har simpelthen lagt ud her, eller Hubi har lagt ud på sin Facebook, om der var nogen, der kunne skaffe en BMW 525. Så kom der jo mange smags snak blandt alle de der gutter der har forstand på biler. Var det nu en 525, eller var det en 23, eller var det egentlig en 519, eller hvad var det? Men i hvert fald så er der nogle gutter, der har sav. De kan godt skaffe sådan en, så får vi sat køreskoleskilt på toppen, og får det gamle Carsten kørelærer, køreskolelogo på sin. Og så kan man sagt om alle med komme ned og prøve at sætte i Carsten kørelærers bil og give den fulde Rebecca. Og hvornår er det der? 22. juni, det er en lørdag. Og hvor kommer man billetter, den forgælder? Og det er... Det skal man søge. Total i Ordens Sommerfest, tror jeg, man søger. Men altså allerede her næste uge, om præcis en uge, næste fredag, er der mulighed for at opleve Harske Hubi på Kammerateriet. Og det er jo den her eksklusive version, hvor det ikke er det show, man kan opleve alle de andre steder, men sådan et helt specielt sydfynsk udgaveshow. Det må man sige, at det er det sted. Altså Kammerateriet er Harske Hubis sted, så det er der, hvis man vil opleve Harske Hubi og se nogle af de ting, der måske kommer til at ske på dansegulvet om et halvt år eller om fire måneder eller noget, så er det der, man skal ned og prøve, hvad det nyeste nye musik ned fra Nordtyskland er. Det var premieren på den helt nye fra Harske Hubi. Tusind tak, fordi du lagde vejen forbi, og skal du ikke rense langt væk, fordi du er tilbage i aften med Sydfynsfesten. 100%. Vi søger os i Audenfyr. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.